Hej med jer, og velkommen tilbage til endnu en video her med NTV3 Prussia-kampagnen. Sidste gang, der tog vi kanden i Normandiet, fik skubbet russer. Jeg kan godt lide at kalde franskmændene for russerne. Det er de ikke, de er stadig franskmændene. Russerne har vi endnu ikke skubbet tilbage herop i Königsberg. Men det gør vi meget snart, fordi vi har snart nogle soldater, vi kan trække her fra Breslau. Og I kan se, 27.12. Masser og masser af tid til at trække alle de her dejlige soldater, der snart er replenished. Lad os se, hvad der sker, hvis vi trækker mod Breslau. De er en lille smule sure. Det kan vi nemt fikse ved at sige, at vi skal have nogle militsfolk her. Slesvigske Landwehr. Lad os sætte et par stykker ind af dem. De er der i næste tur, så når de ikke at gå i rebellion. Og så trækker vi selvfølgelig de her soldater herop. Godt. Lad os se. Ja. Jeg har lovet lidt flere regimenter, der skal navngives, og det gør vi lige nu. Jeg vender straks tilbage. Vi har nu navngivet de her regimenter, og vi har netop Karl den Stores fusilerer, Malte den Stores fusilerer, der er Mads Vinds fusilerer, der er de danske peanuts, der er de færøske musketerer, der er Malte den Stores musketer 1, 2, 3, 4, der er de danske ænder, Brandus Pioneers, og så er der Magnus den Stores musketer 1, 2, 3. Den her armé skal så herop og hjælpe med at gentage Königsberg. Og samtidig med det, så skal vi mere eller mindre snart have vores folk ud af Frisenborg herop. Ud af Frisia, Oldenborg. Og det lader til, at vores mest navngivet regiment her med alle 300 de store og alle dem der, jamen de er snart på vej til at rykke ud. Hvis vi tager dem ud lige nu, så er der minus 5, og det kan vi ikke gøre noget ved lige med det samme. Så vi er nok nødt til at stille dem derind, og så håbe på, at vi her i Hannover, der kan vi rekruttere en spand af de her Confederation Derein. Og vi kan også gøre det hernede, så vi kan sende nogle militsfolk derop for at kontrollere Oldenborg. Vi kan selvfølgelig også bare prøve at se, om det hjælper, hvis vi gør sådan her, og vi så trækker folk ud af Oldenborg, om det er nok. Nej, stadigvæk minus 1. Men det gør så, at vi kan trykke os lidt tættere på, lidt hurtigere. Ja. Er det det værd, er spørgsmålet. Oldenborg giver os alligevel $1,000, så hvis vi ikke... Ja, I kan se, at vi får... Vi får ikke alt den tax, vi gerne vil have. Vi får kun halvdelen. Hvis vi nu sætter alle vores folk herind, hvor vi også stadig kun har det. Nå, vi lader være med at gøre det der, og så holder vi lige den en tur mere. Hernede i kanden, der har vi stadig de her franskmænd. Og vi burde egentlig bare rykke videre, men vi kan ikke lige med det samme til at rykke. Vi er nødt til at blive stående lidt. Og vi skal huske at sætte de der soldater hurtigt ind i Paris. Det burde gerne hjælpe i hvert fald, at vi får dem på plads. Godt. Jeg tænker, at vi er ved at nå dertil nu, hvor vi faktisk giver turen videre, for vi har lavet det meste, vi kunne i den tur her. Den her provins hernede burde blive i orden, når vi har rekrutteret de tre militsfolk. Godt, lad os give turen videre, se hvad der sker. Sker der noget spændende, så skal I selvfølgelig nok se det. Sker der ikke noget, jamen så ses vi efter turen. Er min igen. Okay, folkens. Så lad os se, enemy raid, vi er blevet opdaget, trade agreement er nu blevet fjernet med de der åndssvage østrigere. Der er worker strike i her, men den er så igen ophørt med det samme, fordi at nu har vi de tre landværer militær, og de er altså rigtig gode, de her militsfolk, til at sørge for, at public order kommer i orden. Det er det, de er brugt til, det er folkets eget soldater, og de er bedre end standardtropper. Det der skete her i vores end turn, jamen det var jo altså lige pludselig, at nu står Frederik of York og en Albany midt i vores land, og vi skal nu bekæmpe de engelske soldater. Lige om lidt, ikke nu, men lige om straks. Vi har simpelthen de taget over den engelske kanal og landet i kanen. Det er, ja, man kunne næsten sige, på grund af det lige her omkring, man kunne næsten sige, at det er D-Day. De er landet lige ved Omaha Beach, lige om nær kanen, og vi skal nu prøve at stoppe dem. Jeg kan ikke helt huske, om Omaha Beach er her eller der, men anyways, vi leger det her, det er D-Day,
og at englænderne nu har invaderet Tyskland. Det passer jo sådan set meget godt, men ja. Vi holder ud lidt der nu og kigger lidt på 3.000. Vi skulle have de her løsrevet herop, så vi siger... gerne have tre af dem der, og vi vil gerne have to af dem herover, så vi kan rykke de 4-5 regimenter derop, og så kan vi rykke den her armé ud. Danskerne står herhenne, og så kan vi rykke dem herover. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at spørge, nu når vi har været venner så længe med Hessen, om de kunne tænke sig at blive protectorate. Lille Hessen, der er du. Become protectorate. Send proposal. That is unacceptable. Become protectorate, or we will do all this. Yes. That must be rejected. Okay. Jamen Hessen, så er der jo kun en mulighed med dig, og det er, at vi er nødt til at destruere dig. Sådan er det jo. Så må vi jo tage vores armé her og rykke herned, og så gøre klar til at klære krig på ham. Der er ikke andre muligheder. Vi skal have Kessel, det skal være vores. Så selvom Hessen har været en meget, meget, meget god allieret, selvom han ikke har lavet særlig meget, så var han stadig god til at stå der og holde den franske armé på afstand. Godt. Vi skal have flyttet den her armé, vi har her, og vi skal have flyttet dem herop. Så vi bruger lige en tur mere på, at de lige kan replenishe. Og vi kunne måske næsten bare beholde de der soldater derinde. Lad os dog bruge en enkelt af de her soldater til at løbe herop og scoute, om russerne stadig står her. Russerne er her stadigvæk. Lad os kigge lidt på, hvad de har. De har ikke det allerstørste, det mest spændende. Vi kunne godt måske tæve dem, men nu har vi været op og scoute lidt. Det er en måde at gøre det på. Ikke den bedste måde, men trods alt. Vi skal faktisk have fundet ud af, hvor vi har de der pokkers agenter. Vi har en spion. Han står hernede og holder øje med Østrig. Det skal han endelig fortsætte med. Det er Emmanuel Balthasar. Han står stille lige nu omkring Stratsgard. Vi kunne selvfølgelig sende ham herned. Jeg tænker måske, han giver bedst mening at have. Ja, lad os sende ham ned mod Toulouse. Så lad os se, er der flere agenter, vi har? Vi har udover Emmanuel og Balthasar, så har vi Peter Simon og alle de her dudes her. Der sidder ret mange mennesker herinde i Berlin og researcher. Kunne man måske rykke dem over i Liège? Og Liège ligger herover. Men nok godt. Kan vi se, om vi kan få sendt nogle agenter afsted? Hvis vi sender en agent mod Liège. Vi skal bare over research vores egen by. Og vi har en i Magdeburg. Vi har ikke nogen i Krakow. Hvor ligger Krakow? Krakow ligger helt over ved Greater Warsaw. Der kunne man selvfølgelig også godt sende en agent over. Lad os tage ham her over i Krakow. Og det var... dernede. Dem du når derhen. Det kan være, at du bliver slagtet på vejen. Der er farlige... fjender på vejen. Det var den der, og hvad har vi ellers? New Orleans brænder stadigvæk. Vi har dog folk hernede. En tur burde den være i orden. En tur burde den være i orden. Det siger den hele tiden, synes jeg, men jeg synes ikke rigtigt, der sker noget. Top Gallant giver hvad? Så kan vi få... okay, så kan vi lave frigatter, så vi kan... ja, men lad os bare gøre det, så vi faktisk kan bygge nogle skibe. Og måske komme på landkortet. Der også. Eller skal vi kalde det vandkortet? Nå. Det var en vandet vits. Den var drøbende våd, var den. Lad os tage alt, hvad vi har her, og håbe på, at det er nok til at stoppe den engelske invasion. Vi går direkte mod D-Day. Det er nogenlunde lige ser det ud til. Der er nogle Royal Engineers, der er nogle Lightfoots, der er nogle Regiment of Lions, der er nogle veteraner, der er nogle Royal American Rifles, okay. Jamen, lad os bare hoppe ind i det. Ind i kampen. Hvor er jeg lige ved at trykke på den forkerte knap? Godt, lad os se her. Vi har faktisk en ganske, ganske, ganske udmærket position til vores kanoner. Jeg vil dog gerne have dem lidt længere frem. Sæt vores general lige her. Malte Krig, lige bag den her slope. Den er rigtig god. Kanonerne kan vi sætte derop.
Og de her soldater her er i sikkerhedsposition. Lad os sætte dem her i tilfælde, at vi får brug for dem. Det lader til, at der er blevet deployet bomber her af de engelske tropper. Det kan være, at vi skal vende hele linjen sidelands, så det gør vi da. Godt ser sådan ud. Jamen, skal vi ikke bare sige, folkens, at jeg vender tilbage, når der sker noget forholdsvis spændende, og vi er kommet i position her, og vi kan tage os af de engelske tropper. Vi har stort set allerede sprunget de engelskes horse artillery, royal artillery, i smadder her. Det er endda nogle horse artillery, som der er hurtigere end vores. Og han skyder allerede på os, så det er spændende at se, hvor han prøver at ramme. Det lader til, at han går efter at nakke vores 17-punds haubits, men det lader ikke til, at det lykkes for ham. Det eneste problem, der er lidt her med vores kanoner, det er, at de er dækket lidt af den der bakke, men ja, sådan er det. Igen, jeg vender tilbage, når der sker lidt mere spændende ting, end det, der foregår lige nu. Godt, det lader til, at englænderne er kommet ud af deres lille skov. Lad os kigge lidt på de engelske tropper. Her har vi standardveteranerne. Her har vi de Royal Engineers. Heroppe har vi standard Lightfoots med den grønne hals. Det ser meget rigtigt ud. Gule hals er standard infanteristerne. Hvad har vi herinde? Herinde har vi ham der. Mr. Abby, eller whatever han var en del af. Lad os bare skifte over til kanister, og så begynde at skyde den der vej der. Folk er på vej i position, og det er heldigt for os, at han faktisk vælger at gå ned igennem det her. Det er en death trap for hans vedkommende. Lad os se, om vi kan få fyret noget kanister i den her vej her. Kom. Det gjorde nas. Der var i hvert fald en del, der faldt. Faldt! Der var en del, der faldt! Masser af flalte engelske tropper. Lad os komme i position der. I er blevet ramt af noget kanon. Line up. Lad os få noget mere kanister den vej. Og herover der kommer der Light Horse Hussars. Lad os se, om vi får skudt det i stykker, inden han vælger at angribe. Lige nu der marcherer han ind i hovedet på os. Royal Engineersne er på vej til at stikke af. Han skyder stadig efter os her, kan jeg se. Får vi noget over at stoppe de husarer der? Det gør vi, fordi at han er dygtig nok til ikke at angribe os, som han skal. Lad os få fuld smadret ned mod Lightfootsene her med noget kanister. Det vil godt være herovre, jeg vil have det. Og det vælter ind med engelske tropper på den her linje. American Royal Rifles. Der forsvandt. Det der kan godt gå hen og blive et problem. Dem når vi ikke, så vi går selvfølgelig i square. Square. Og square. Og vi square her også. Og det lader sig, at han måske går efter vores kanoner. Det kunne godt se sådan ud. Ja, han gik efter kanonerne. Ikke noget dumt træk. Jeg forstår ikke, hvorfor I bliver triggeret af kanonerne. I har ikke fået at vide, at I skulle angribe derop. Jeg kan forstå, at dem her måske gør det. Godt, hans kanoner. Eller hans kanoner. Det er utroligt, det går så godt med at tale det danske sprog i dag. Kan I fise tilbage på kanonerne og få skudt i stykker? De engelske tropper er under full retreat, og de får kanister lige i nakken. Lad os komme ud af square formation. Det er nemlig ikke noget, man skal stå i, når man skal skyde på fjenden, som allerede løber nu. De engelske tropper er under full retreat. Det var ikke længe, de holdt på slagmarken i hvert fald. Godt, så kan vi fokusere alt, hvad der hedder ild, på The Royal Regiment. Hans Lightfoot så vendt tilbage. Gerne være lidt bedre til at skyde end vores musketerer, men det lader til, at vores folk de holder. Lad os rykke lidt længere frem her. Den her position... Ja, det er ikke den bedste position til at skyde på i hvert fald. Man kan se, at hans Regiment of Foot er også vendt tilbage.
bare fokusere den vej der. Jeg står stadigvæk med den sidste kanon der. Nej, ja, det er fleste af tropperne her vendt tilbage. Lad os bare sende lidt hjælp den vej. Lidt kanisterhjælp. Sådan der. Kanonerne tilbage på kugler. Derover. Og herover. Der skal vi egentlig bare have ryddet op. Så lad os marchere fremad. Tyske musketerer her er ikke bange for noget. Tæt på og skyde. Tager en lille smule skade, det vi rykker frem. Faktisk ret meget skade. Men det er kun det regiment, han kunne skyde på, så lad os håbe på, at det er nok. Her svarer vi så igen, og så devastating fire. Vi stikker af derover. Her overfalder de som fluer. Og vi bare kan se der. Så er der kun riflesne tilbage. Kom så, shoot the boys. Halvdelen cirka tilbage nu af de amerikanske riflemænd her. Som han bruger forkert efter min mening. Han skulle have sat dem i skirmish, så havde de holdt længere. En lidt sjov rifler han har her med bajonetter på. Ja. Floating bayonets. Det må være en ny teknologi. Godt, så er der stort set kun generalstaben tilbage, og ham skal selvfølgelig... Ham skal bombes. Vi skal bombe ham. Så lad os spole lidt og se, hvor hurtigt vi kan få bombet ham i stykker. Han kommer nu. Alt ild på ham. Og... Han kommer ridende. Er han dygtig nok til at trigger? Der kommer sørme nogle light horse der. Lad os se, om vi... Hvad vej han vælger at gå. Og de light horse. Vi kan også fokusere lidt på ham der. Nej, det var de forkerte mænd. Ups. Og sådan der. Normal speed. A glorious victory, sir, is soon to be yours. Square. Alle kanoner på ham. Og linjen. Det var også et rimelig stærkt dragonregiment, han har her. De var kendte for at være rigtig dygtige, de engelske dragoner. Artilleristerne, han valgte at komme i nærkamp. Det er også meget interessant. Så stikker han af, så kan vi gøre sådan der. Skynde os i formation. Der skal løbes. Og så må der skydes. De er meget, meget modige haubitsfolk her, der alligevel vælger, at det skulle ikke ske i dag. Mangler vi kun generalen, der ligesom skal forstå, at han vil komme vores vej. Vi skal gå hans vej. Lad os se, om han vælger at angribe. Det gjorde han ikke. Han løb der, og så er der kun det der artilleriregiment deroppe tilbage. Som vi lige skal have bumpet i stykker. England, løb nu bare. Du har tabt krigen, ikke? Ja, så venter vi bare på, at vi lige skal have bumpet dem her tilbage. Sådan der, så burde det være det. Ja tak, end battle heroic victory til tyskerne. Invaderingen af Normandiet her ved D-Day-landingen failede. Vi skal selvfølgelig rydde op. Og hvad der er tilbage. Ikke noget, vi ikke kan tæve. Sådan der, og tilbage ind i Cannes. Der når vi selvfølgelig ikke hen i første tur, men ja. Hvad kan man gøre? Sådan, udmærket. Lad os hoppe over til den... Østfronten. Skulle lige tænke over, hvad jeg skulle sige. Befælerbarten. Godt. Lad os tage den ene reservedude herned.
Og så tager vi den reservedude, der står, og det der, han skal, ham der, han skal derind. Godt. Masser af soldater her, og masser af soldater der. Det er alt sammen rigtig godt. Der er styr på den der, der er styr på den der. Vi burde egentlig vente en tur med, for vi kan ikke angribe nu. Vi har brugt al vores tur. Jeg mener, når vi tager Kessel med det her surprise-angreb, vi laver på vores gode tidligere ven, Hessen her, så mister han den armé hernede, fordi at man skal holde en by for at være en fraktion her i Napoleon. Lad os få kanonerne derind. Det hjælper på, at Paris nu er forholdsvis glad for os. Og vi kunne selvfølgelig begynde at gå rundt og opgradere alle vores små byer her, men jeg har ikke rigtig lyst, fordi som I kan se, ja, vi får flere penge, men der kommer også mere unhappiness af, at vi gør det, så... Men lad os da lige reparere den der for de der enkelte små penge der. Englændernes push er skubbet tilbage. Det her, den her giver ikke noget penalty, så den tager vi. Vi når så langt. Så tror jeg igen, at vi er på en end turn. Vi har fået... ikke nok til at stoppe det, men vi har også som sagt recruitment på vej til at prøve på at stoppe det der rebellion, der måske kan dukke op i Oldenborg. Godt. Er vi på en turn mere? Jeg tror det. Igen, hvis der sker noget spændende, så ser I det. Okay, her er vi så. Vi har fået et enemy raid. Flere steder. Vi havde den armé, der stod over i Østfronten, som ikke kunne nå tilbage. Han blev angrebet af russerne. Det var ikke noget super vigtigt. Der er lidt strækket nogle forskellige små steder. Ikke noget, vi ikke kan fikse. Englænderne er taget tilbage over kanalen. Vi har fikset det her nu. Og nu skal vi have de her landværssoldater fra... Jamen, det er nok her fra Hannover. Herover. Det var nok. Til at nu er de bare glade, så kan vi også beholde de tre, vi har her. Så den problem er overstået. Så skal vi angribe Kessel, og vi skal angribe Königsberg. Lad os stille os her. Og lad os ellers... jeg lagde også mærke til en anden ting. Gæt hvem der igen for tredje gang har klaget krig på os. Jeg forstår ikke, hvad hans problem er. Vi er allieret med ham, og han er i krig med... en røvfuld af andre. Men alligevel så mener han, at vi skal dø. Og jeg ved ikke, om det er fordi, at vi højst sandsynligt har Tyrol, og han er lidt utilfreds over, at Tyrol er blevet tysk frem for østrisk. Det kan være, men jeg er sådan set en lille smule ligeglad. Du skal i hvert fald ikke være i min by, kammerat, så du kan godt fisse af. Ud af den. Og så trækker du dig selvfølgelig tilbage ind i Tyrol. Vi skal bare holde det der sted derop. Og så kan vi bruge lidt penge på at reparere det her, fordi det har han selvfølgelig brændt af. Franskmændene var også lidt af nogle konts og gik herned og brændte vores mine af. Den skal vi selvfølgelig også have repareret. Heldigvis så har vi fået den der tilbage, og jeg kunne forestille mig, at franskmændene gerne vil op og sige hej til os med de mænd, de nu har her. Vi har et problem i Paris, og det er, at Paris er småsure. Vi kan ikke rigtig sende noget ned til Paris. Vi kunne sende et par enkelte soldater ned for at prøve at se, om det er nok til at holde Paris i skak. Det var det, heldigvis. Så, men han går højst sandsynligt ind og brænder vores intellectual center her lige om lidt. Lad os se, hvad vi ellers kan sætte i gang her. Orléans skal i hvert fald researche The Grand Battery, og vi har ikke andre steder. Effort brænder, så lad os bare reparere Effort. Det ligger forholdsvis tæt på vores egen universitet her, hvor vi har nogle agenter, så vi kunne selvfølgelig sende en agent lige herned. Det har jeg slet ikke set. Det har I nok siddet og rystet på hovedet af meget længe. Men ja, sådan er det jo. Lad os se her. Lad os få... Du skal i hvert fald researche den der, når det er, du kan det. Og når den der kan det, så er det den der, der skal researche. Og når den der kan det, så er det
den der order skal researches conscripts, så vi får minus recruitment for militia og 2-1 til moral. Det er fint nok. Danmark står klar. Og lad os se. Det der bliver det sidste, vi gør. Lad os hoppe herhen. Og desværre erklære krig på vores gode allierede her i Kessel. Vi tager selvfølgelig ikke nogen af vores allierede med, og så angriber vi ham i ryggen her. Og det er lidt tavligt, men det skal der altså til, for at vi kan vinde den her kampagne her. Vi quicksaver. Sorry Kessel. Sorry Emil von Hessen. Vi skal desværre have dit land. Så vi rykker ind med den store, store armé her med Duke of Braunschweig. Det lader til, at vi har omringet den byen her. Spændende. Men lad os se, vi har faktisk bedst udnyttelse af at smadre ham heroverfra, tror jeg. Så lad os sætte kanonerne op herhen. Og som vi altid gør, lad os rykke kanonerne lidt tættere på. Vi har masser af plads til at bevæge os på her. Så lad os se. Og to grenadere her. Det er dejligt at have nogle grenadersoldater. Fire regimenter. Der. Fire regimenter musketerer. Her. Så har vi to reserver. Lad os sætte den ene herover. Og den anden herhen. Så er der Impudentes eskadroner. Det bliver venstre flanke. Om selveste von Braunschweig, han stiller sig der. Godt. Lad os gøre sådan her, og så hurtigt sådan her. Så tager vi alle de her tropper her ved at holde kontrol nede og klikke på dem individuelt. Ryk dem frem til den linje. Ryk kanonerne frem der. Ryk de her kanoner herop. Alle de her soldater, der er her, dem rykker vi selvfølgelig herop. Og de her kanoner, der er her, dem rykker vi så herop. Braunschweig der. Impudentes drakoner herover. Eskadroner, drakoner. Eskadroner. Yes, det er jægers, vi har på de her. Han kommer allerede lige mod os med sin hessische chevaliers. Lad os se, hvor længe han holder. Alt i fuld galop. Og march. Lad os se, om han når i position. Det kan godt være, at han når det lidt før, vi gør her. Vi er gået i gang med at skyde. Og vi skudt dem i stykker, inden der sker noget spændende her. Vi får i hvert fald massakreret dem. Og der er lige et par enkelte af vores soldater, der lige får en lille skubbetur. Ikke skubbe. Sådan der. Godt. Kanonerne i stilling. Der må skydes. På fuld knald. Alt skal unlimpers, alt skal bombarderes. Og her har han nogle hessischen linjeinfanterier. Ja. Og generalstaff. Vi vender tilbage, selvfølgelig, når der sker noget lidt mere spændende. Her går i hvert fald Banana Boys og Peanuts Bomber i gang med at skyde. Det er en stavefejl der. Lalalal. Nå. Så debater vi lige de hessiske soldater her med at rykke frem med Impudentes eskadroner og trække dem tilbage stille og roligt, fordi at I kan se her, han vil meget gerne have fat i dem, derfor så kommer han løbende lige mod os. Så jeg tænker bare, at vi tager kanonerne her og bombarderer den vej sammen med alt det her sjove space, vi har herhen. Günthers musketer står klar. Danes musketer står her. Lassens musketer. Vabis is pride. Wolfets chosen. Peanuts hårde skal. De 300 selected. Og Jønssons grenadere. Sammen med Lassens grenadere. Servis musketer. Sats musketer. Magnus' musketer. Crash test dummy står her også. Og Brandnews veteraner. Hele linjen er fyldt af navngivede regimenter. Og vi er klar til at desarmere de det fjerde regiment her af de hessiske soldater, sammen med de første grenadere. Så vi faktisk ikke kan se, hvordan det ser ud. Grenadererne er åbenbart dem med den brune hat. Det er lidt svært at se. Jeg tror, grenadererne er dem med den brune hat. Så fik de kugler i hovedet.
Lad os kigge lidt på, hvordan det ser ud. Vi står meget godt her. De esiske soldater. Lad os se, om han rykker mere tæt på os. Han har i hvert fald placeret sig herop med nogle militsfolk på en bakketop. Ja, men det er jo også smart nok. Der løber de soldater, men så lad os rykke frem. Eskadronerne skal nu ud og lege lidt. Oprydningsarbejdet starter, og vi sender nogle gaver imod de militske soldater, der står på toppen af bakken der. Og her er der oprydningsarbejdet. Ja, lidt hygge. Lidt hyggekamera der. Hygge nedslagtning her. Lad os se, om han reagerer. Det lader til, at der kommer lidt flere soldater hen til os. Han er gået i square heroppe med militslandværen. Mens der flyver kanoner ind i hovedet på dem. Lad os lige kigge lidt på dem her. Det lader til, at han godt vil lege med hans generalstaff med os. Og han har forladt square. Det ville jeg også have gjort, hvis jeg var ham. Lad os se, hvad der sker herovre. Generalstaffen, der har valgt at angribe os. Jeg ved ikke lige, hvor impotentiske eskadroner er på vej hen, men det ser lidt farligt ud. We have killed their general, sir. Now they must break. Ja, det bliver farligt nu. Nu skal vi væk. Let's go, boys. Nu bliver det farligt. Go, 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 go. Run, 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 run. Vi spoler lidt mere, vender tilbage, når der sker noget spændende. Ikke skubbe, ikke skubbe, ikke skubbe! De hessiske dragoner er skudt i stykker. Militsfolkene er på vej, sammen med whatever de her hedder. Wehrliptike. Something. Få lidt mere hygge her. Med skadronerne, der angriber. Og lige op med at skyde. Dem der stykker. Hvad har du fundet dernede? Der står det der. Så var der stjerner på drengen. Det lader til, at de er på vej mod os. Lad os skubbe lidt til de her Hessian Line Infanterier her. Det er nu meget godt ud, soldater her. Der kommer nogle flere grenadere. Lightfoots. Vi står klar til at modtage dem herover på linjen. Vi lægger en lidt bedre position og sørger for, at alle vores mænd selvfølgelig skyder, når han kommer den her vej. Og som I kan se nu, så er alt det hessiske artilleri ubemandet. Ja, det er ikke ubemandet, men det er ubeskyttet. Der er dog nogle enkelte linjer. Men jeg tænker ikke, det er noget, vi ikke kan snuppe. Så vi rykker selvfølgelig fremad her. Og prøver at tage de her linjer ud, der gemmer sig herover. Der er der i hvert fald noget artilleri, der forsvinder nu. Og det gør lidt ondt på de eskadroner, vi har her. Vi bliver skudt, vores mænd her. Our men are running, sir. De er ikke så gode til at holde linjerne. Lad os se, om vi kan nå at ride ind i dem her. Vi mistede ikke så mange mænd, men det var nok til, at de løb i deres vej i hvert fald. Vi bliver også beskudt herop fra nu. Jeg vil lige få slagtet det der. Der gemmer sig der. Det kunne være rart. Herover der kommer de
Nej, okay. Jamen, så lad os... I vil gerne stå der og tage imod skuddene. Det skal I også have lov til. Der er nogle flere dragoner i hvert fald. Kan vi lige angribe dem der? I står og kigger på dem. Sådan. Lad os løbe den her vej og hesten her tilbage. Vi har fået taget hans kanoner ud nu. Så lad os bare ride tilbage mod basen. Fart på. Vi ikke lov til, kan jeg se. Nej, hans Light Dragoons chevaliersne er bedre end vores. Så der ikke er så mange muligheder, end vi bare er nødt til at kæmpe den der. Lad nu være med at løbe. Nu har I fået at vide, at I skal slås, så slås. Vi får lidt support herover. Kom så, Impotence, din grund. Jeg så på, at vi kan få skilt os af med det her. Det ser ikke for godt ud for dine eskadroner lige nu, Impotence, fordi at de kan ikke rigtig tæve de der chevaliers. De kan have lidt horse battle. Spørgsmålet er, om vi skal rykke frem for at supportere. Lad os bare marchere frem her til Our men are running, sir. Ja. Det er også okay. Vi rykker frem. Og herover er han blevet lidt stedig og har valgt at blive stående. Så må vi jo rykke frem, hvis han ikke vil komme til os. Der blev der i hvert fald lagt nogle heste ned. Sådan, fint. Herover løber vi i stilling. Der blev den gruppe desarmeret. Lad os se, hvad der sker herover. Grenadererne her, der gør... meget kort udlæg i det femte regiment. Og herover har vi lidt problemer med at ramme, fordi de står nede i en grøft. Jamen, det har vi et problem til at løse. Det er bare at rykke frem. Kamp her, der tager lidt for lang tid efter, hvad jeg mener, den skal tage i forhold til, at AI'en er totalt bugt ud her. Løb i position, tak. Lad os få den her linje herop. Grenadererne der af The Selected 300, der lige blev efterladt lidt. Så starter vi med at skyde. Hæsten linje voltigeres. Vi står her og gemmer sig. Vi løber nu sammen med... Det er andet Lightfoot. Og på den anden flanke, jamen der er vi i gang med at bombardere de her grenadere, der står hernede og gemmer sig. Glorious victory, sir, is soon to be yours. Spørgsmålet er, om vi bare skal sige hej til dem med lidt stål. Og så kan vi sige alt, hvad der hedder kanoner. Jamen, I skal skyde på det der. Hvad der sker herover, når Lassens musketerer, Danes musketerer og Jønssons musketerer, de går fremad. Så ser det nogenlunde sådan her ud. Stukket ned, og jeg kameraet kom lidt for tæt på. Lad os se. De er på full retreat lige nu. Ja, lige nu der spoler vi bare fuld spade her, boys, fordi at... jeg har glemt at sætte den til at skyde. Skyd! For pokker der også. Sådan, væk. Sådan. Mistede vi nok nogle soldater, der vi ikke skulle have mistet. Sådan er det. Er der mere tilbage? Der er endnu et regiment tilbage herover. Kan du ikke bare gå ud af slagmarken? Du har tabt. Lad nu vær med at vende tilbage hele tiden. Det var da utroligt. Jamen så... Stik ham ned. Kom så, Magnum. Sådan. Væk med dem. Ja, storm dem. Sådan, end den battle. Nu blev den bare irriterende til sidst. Godt.
Sådan, sådan, og så forsvandt den her, der stod hernede, fordi factionen blev destrueret. Sorry, Hessen, men det er et victory point, vi skal have for at komme videre i vores kampagne. Godt, så er der selvfølgelig kun Königsberg, der skal erobres, og når den er taget, jamen så skal vi ind og have Stettin. Lad os rykke frem mod Königsberg, og hvilken armé skal vi rykke med? Skal vi rykke med den her? Ryk med den her. Jeg tænker, at vi gør to ting i hvert fald. Vi tager og sætter de her to soldater herud. Og så rykker vi den her armé herhen. Og de her to kanoner ind i den der, så de har en fuld armé klar til at bombardere lige fra starten af. Og så tager vi og rykker fremad. Der. Continue den siege. Og så rykker vi op med vores anden armé her. Og så sætter vi de reinforcements derind. Og Danzig er okay, selvom... Men vi gør alligevel sådan her, bare for en sikkerheds skyld. Og sætter de her tre tropper herop, så vi lige har lidt folk i Danzig. Nu besieger vi Königsberg. Og jeg er ikke sikker på, at vi kan nå det i dag. Men jeg er lidt overvejende til at tage den alligevel i den her episode. Jeg er sikker på, at I gerne vil se det i hvert fald, så derfor så dobbelttjekker jeg bare lige, hvordan det ser ud hernede på fronten. Og de dumme østrigske tropper her, der gør et eller andet. Jamen, så lad os gå herind og infiltrere. Ikke for lov til, men vi kan stå hernede og holde lidt øje med de østrigske tropper. Jeg håber lidt, at han har stort ballade her, men det er lige til, at Budapest er i hvert fald blevet taget af... ottomanerne, så jeg håber lidt, at ottomanerne presser på ham, og han ikke rigtig kan komme op til os. Godt. Lad os hoppe over i Königsberg. Lad os tage den her sidste battle i dag her. Det bliver en lidt længere episode end normalt, men ja, hvad kan man gøre? Let's go. Skal vi demand surrender for dem? Det valgte de faktisk at gøre. Så nemt var det. Så kan vi gå herud, og så kan vi tage den der armé der og fjerne ham. Han stak af. Og så kan vi sådan set faktisk reparere det, der nu er tilbage her i Königsberg, som han har brændt ned åbenbart, ikke er repareret. Men vi fik russerne til at stikke af. Vi skulle måske bare have tævet dem. Men russerne har vi nu bedt om at fise ud af Königsberg, og Königsberg er nu tilbage i vores hænder. Og så er det egentlig bare Stettin, vi mangler. Stettin er den sidste... Stettin Promania er den sidste, vi mangler, og det betyder, at vi skal tage den fra Mecklenburg. Så det er vores næste projekt. Godt. Det passer meget godt med, at det er der, vi stopper i dag, folkens. Vi har fået det meste af vores land tilbage. Der var ikke ret meget tilbage. Det er Stettin, der er den sidste provins, vi mangler. Jeg kunne godt finde på måske at tage Mecklenburg i et stort swoop. Men lad os se, hvad der sker næste gang. Der er bare tilbage nu for jer selvfølgelig at like videoen, hvis I ikke har gjort det, eller subscribe. Der er nemlig masser af andet Total War og andre fede Let's Plays her på kanalen. Bare klik på nogle af de videoer, du ser her på skærmen. Til vi ses igen. Hej hej.